uden mad, og meget lang tid på en meget knap vandration handlede slet ikke om hende. Det ser nok så skræmt. På trods af en ekstrem tørhed i munden og en ubehagelig lugt fra afføringen af hendes krop, så blev hendes velbefindende time for time bedre og bedre. Det sidste døgn reagerede kroppen nærmest med en følelse af eufori, hvis årsag formentlig skulle findes i, at kroppens organer ikke længere skulle arbejde så hårdt med at fordøje, og sikkert også en masse andre ting, hun ikke havde forstand på. Siden hun havde været på de skæbnesvangre toiletbesøg midt om natten, havde hun ikke længere haft trang til at besørge. Kroppen var mat og træt, men til gengæld var hovedet mere klart, end det havde været i årevis. Hun tænkte nøgternt og rationelt. Hun konkluderede uden sentimentalitet og hæmninger. Hun skulle dø. Og det eneste, hun ville kæmpe for, var, at det ikke kom til at gå stille af, og at alle anklager ville rette sig mod Pippi. Der var gået ganske mange timer med at prøve at lirke det ene bræt løs, så hun kunne få hul igennem til yderbrædderne, men da det endelig lykkedes hende at